Vi har 2 deromme bagved. Ja, vi holder her. Hvor mange har vi nede? Der er 2. Vi har 4 nede under her. 5. Ja, tak. På højre. Ind i vinduet. Kom op til væggen! Stort og lille vindue. Oppe! Oppe! Ja. Ja, tak. Lige for, nej, her, så der hold lige. Det er han. Det er over i den anden. Luk mig. Hvad? Jeg har rødt derinde lige den. Okay. Hvor mener man? Hvem har vi lige på? Ved du hvad, kom ud! Han er død, han er død. Han er død. Der er ikke nogen der. 2 mand nu. Der er 2. Jamen, han er også død. Pluk. Mange mand, kom i ned! Hey, ikke den der, du er død selv, gå ned. Jeg vil ikke se, du kan skyde sådan der. Ja, du mand. Godt skudt. Lige over til venstre, og så står der 2 derovre. Det er hver sin side åbning. Aner ikke, hvor du kommer. Død mand. Er du okay? Ja, det er helt vildt. Super. Og her fri. Højre side og venstre side. Rød. Er I klar? Jeg dækker. Er vi klar derinde? Er der nogen der? Er der nogen? Der er ikke nogen der. Der var nogen! Der kan gå af. Jeg tager mig. Ej, Kasper! Det går. Lyd mand, kom ud. Ja, det er lige til venstre.
Der er ikke nogen, kom. Nej, jeg sidder ikke lige helt inde derovre. Helt inde. Stol der. Flyt dig. Så er der været frem. Han er død. Han er død, jo. Kom ind. Esther, du ramte derinde. Det er jeg også. To minutter igen. Hold håndfanen! Og jeg vil så holde med. Går lige på trappen over på den side. Kom, kig op. Jeg vil ikke kunne skyde en anden sådan der, hva'? Blå. For satan, mand. Blok bånd. Han er ramt. Lortemagasin. Der står en i træbygningen lige derhenne. Hvor, når du kigger ud her, kan du se det danske flag. Så se, ja, ej, han sidder der. Nå ja. Ja, kom han. Målet peger hvorhen? Lige ned igennem åbningen, vi har der. Ja. Og han sidder lige med hovedet frem og riflen. Kan vi komme den vej? Han sidder nu lige frem til det danske flag. Ja. Skal vi komme den vej? Det er to herfra. En meter fra hvor brand. Godt nok. Skyder ikke. Så kører jeg bare. Kom.